Have. Du snakker med Ian. Goddag, hvad var du sagde, du hed? Jeg hedder Ian. Yep, okay. Hej, du taler med Johnny Steffensen. Jeg ringer angående det der bur, som I har til leje deroppe, som jeg godt kunne tænke mig at sætte mig på. Undskyld, hvad? Ja, I skulle have et ledigt bur op i Zoologisk Have her, inden sæsonen starter. Ja, det har jeg ikke hørt noget om. Nå, det har du ikke? Nej, det har jeg ikke. Nå, jamen det er da lidt ked af, fordi jeg er meget interesseret. Jeg har faktisk allerede fundet en hippie. En hippie? Ja, jamen du ved, jeg tænker lidt dyr og sådan en hippie. Altså dem har vi jo snart ikke flere af, at det også kunne tiltrække en masse kunder. Ja, der er jo blevet udstillet mennesker før, kan man sige. I de forrige årtusind, der var det jo spændende. Ja, men hvad tænker du om ideen der? Altså hvis jeg nu stiller op med sådan en, og om I kan finde en bur deroppe i hvert fald, hvis ikke I har et. Det tænker jeg ikke, vi er interesseret i. Nå, det tror du ikke? Nej, det tror jeg ikke. Det er jeg godt nok ked af, for jeg har faktisk allerede bestilt ham hippien der. Han sidder lige nu og ryger vandpiv. Nå, jamen, det lyder hyggeligt. Ja, men også, du ved, der er jo også, nu er der jo ved at blive lovlige med hash og det ene og det andet i Danmark, så tænker jeg, at det er vigtigt at vise det frem et eller andet sted. Ja. Hvis det er en seriøs henvendelse... Den er meget seriøs. Den er meget. Så skal du sende os en mail i stedet for. Fordi det er ikke noget, jeg kan sidde og svare på her. Så, der bliver nødt til at lave en skriftlig henvendelse. Ja, der er ikke en anden, jeg kan få fat i, hvis det er, som måske kunne... Nej, de skal have det på skrift. Nå, ja, for det er meget seriøst, det må jeg sige. Jeg har både en aftale med hippien, og så har jeg hørt, at I har det her bur ledigt over. Ja, det er ikke helt rigtigt. Nå, ja, men du ved, man skal fandme heller ikke tro på alt, hvad man hører. Jamen, ved du hvad, så tror jeg bare, jeg vil ønske jer en rigtig god dag over i København. Ja, og det er så, jeg skal prøve, og det er Johnny fra Jylland, du har fat i her. Ja, det er godt. Okay, jamen, have en god dag og noget. Ja, lige måde. Hej igen. Hej.